Tick, tick. Ist es. Du meldest nein, dann siehst du mir sagte. Meine Motivation wächst so ab, merkt die Schule. Auch müsste ich für sie erst på, den måde, du skulle afvinde, hvis det ville ses på, det var, at det hele skulle være kærtegn og ro og fred og forstående hippie-mænd og kvinder, der kunne sætte grænser og næsten endte med at bestemme det hele og så videre. For at sige det rent ud, og det der med, at nogen bliver ked af det, jamen jeg går i, altså, de lever forhåbentlig i lykkelige forhold, hvor det er lige meget, hvad andre tænker, ikke? Men altså, hvor det er nok at have deres egen familie eller kæreste, eller hvad det er. Men helt ærligt, for at sige det rent ud, det var noget af det mest turn-off overhovedet. Overforstående mennesker, som bare kunne bruge timevis på at drikke te og forstå hinanden. Og så havde de i den grad respekt for kvinders grænser, så sådan okay, altså, man næsten blev sådan helt tænkt, altså, sig mig engang, forstår du mig så meget, så det der næsten ingenting sker, og så er man igen krænket den modsatte vej, altså, der, ikke? Og så kom hele den her pornokultur, som jo kom frem i den her 1960, ikke? Og det var bare sådan, så okay, nu er det taget overhånd, og nu kan alle mennesker, og så videre, på computeren, og sådan. Og det, der så sker, så har det udlignet sig selv, fordi det er gået så ekstremt, så det er også gået den anden vej, fra den her overforstående person, hvor folk mister lysten, fordi det hele er så selvfølgelig og snak og så videre. Og friendzone, og så går det over til, nu er det blevet simpelthen så ekstremt, så ja, der er ikke noget, det er blevet så ekstremt, så det, der er ikke noget, der virker mere, for sig det rent ved, ikke? Ja, hvad ved jeg om det, men okay, så går den ene vej til turn off, og den anden vej til at slukke for kontakten, ikke? Og det der sunde ægteskab, hvor, altså, sådan har det altid været, og hun er en god kone, og du er en god mand, eller hvad det er for noget. Og det er traditionelt, og hun laver mad og gør noget af sig selv, og han kommer hjem på arbejde, og sådan, det var sådan en illusion. Før eller siden, så finder de det der true spirit, altså bryder illusionerne, og han var ikke sådan, og det var hun heller ikke. Og de ser heller ikke så pæne ud mere, for det gør man ikke, når man bliver ældre, medmindre man bor i en blanding af en plastikkirurgi og et fitnesscenter, eller hvad det er for noget, pludselig man har nogle animationer eller alt andet, ikke? Nå, men det kom der ikke så meget ud af. Jeg kunne tale for mig selv. Det virkede ikke det der. Det virkede ikke det der. Det blev for meget. For meget mand og for lidt følelse, og det blev for mange følelser og for lidt mand og for meget kvinde og for lidt kvinde og det ene og det andet. Og der er ikke. Nu snart. Nu du er for ekstrem, og nu skal vi til at moderere os igen, og du må ikke tale folk til fornuft og sige, nu er du for yderliggående, vel? Du er for yderliggående, nu bliver du nødt til at komme til fornuft, fordi altså, så fader vi alle sammen ind tilbage, og så er det også deprimerende. Så sidder man sådan og tænker, jamen det har da været godt engang. Altså har livet ikke været godt engang? Eller var det bare fordi, jeg var ung? Fordi var livet egentlig ikke godt for os alle sammen engang? Altså, nej, du ser altid en rosenrødt skær, om det har aldrig været værre, vel? Så okay, så du har en prostitutionsindustri mere eller mindre officielt eller uofficielt betalt eller ikke betalt. Og så har du nogle mennesker, der ikke tør indrømme, at de er dybt deprimerede. Eller er der noget, jeg misser, ikke? Og så tænker du, nej, ja, nej, ja, nej, vil du være, nej, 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 hvis jeg nogensinde skulle blive single. Jeg er virkelig, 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 helt ærligt, har svært ved at sige, jamen, altså, du vil gerne have lov til at vælge dit eget selskab. Du vil egentlig gerne være sådan en lightworker, der ikke behøver nogen mennesker omkring dig, som simpelthen bare går rundt og gør godt og forstår andre og går rundt og lyser det hele op, men hvor alt du er fuldstændig højt hævet over det kropslige, ikke? Men okay, kan du vælge dit eget selskab uden at være, altså kan du være independent uden at komme ned? Altså, fordi du skal også være, så bliver du nødt til at tjene en masse penge. Kan du rende rundt og være independent uden at komme ned? Uden at være bange for ikke at kunne betale tingene og overhovedet kunne overleve. Kan du gøre noget godt for andre? Kan du være sådan en eller anden superhero i USA og hjælpe hjemløse, uden selv at skulle, hvad skal du så selv leve af, og så hjælpe de hinanden eller hvad? Fordi at du har fået nok af det hele. Nej, du er heller ikke asket, du er heller ikke gået i kloster, du er heller ikke munk. Nej, men hvis du nogensinde, hvad vil du efterhånden have? Fordi, okay, så er der en eller anden overdrevet baddie, og det er holdt op med at være, nu er det blevet så ekstremt efterhånden, så tænker jeg, ej nej, det var spændende engang, men det der, det har jeg ikke lyst til. Jeg skal ikke være sammen med en, hvor det er fuldstændig ekstremt, og jeg konstant render rundt fuldstændig. Det næsten står mor i øjnene på folk, og jeg
konstant tænker, hold da op, og bliver ked af det. Og de andre, de siger, vi må ingenting, og så videre. Og det, så siger jeg, okay, det handler bare om din egen livskrise, så. Det er bare din egen livskrise. Så billedet er nu, altså, står på ret. Nej, det, altså, det er en eller anden akademiker mand på din egen alder. Nej, ved du hvad? Han er også, det er også gået galt, ikke? Så er han for mange penge, eller også, så det findes ikke mere. Altså, simpelthen igen, okay, kærlighed, altså, og sex og sådan noget. Nej, så må også skal du tilbage til det der lightworker, hvor du er askese, og der er ingen, der er ikke andet, altså, du er bare ondt, du er bare spirit, der er ikke noget, der kommer til. Jamen, så vil jeg heller ikke, altså, så vil jeg helst ikke have med det at gøre, fordi, nej, det kommer ikke af på det ydre, men det ydre, det er så også, hvis der er noget, der provokerer dig. Det ydre er ikke bare, det ville jeg sige, så skulle det være neutralt, fordi det ydre ville provokere dig, hvis det for eksempel, nej, det kommer ikke ud på det udseende. Men jeg kan huske, det var det første gang, du fik nogle måder til. Jeg var lige så fascineret af meget ekstremt smukke kvinder, som ekstremt grimme kvinder, fordi du kan jo ikke, altså, fordi folk er ekstremt grimme, betyder det ikke, at udseende ikke betyder noget. Det gør det i den højeste grad, fordi du kan slet ikke få blikket væk fra det her overdrevet, usædvanlige menneske. Og det vil så sige, okay, du kan ikke, altså, så har man ødelagt det for dig selv, fordi hele det her fænomen her om alle de her, hvordan mænd skulle være, hvordan kvinder skulle være, det er simpelthen gået hen og blevet, altså hvad der tiltrækker det ene eller det andet, det er blevet så ekstremt, at du har mistet sympatien for det i begge lejre. Altså det er simpelthen blevet så ondt, at du tænker, så tænker, okay, det er så ned, det er isolationen, der har gjort folk syge, fordi du mister simpelthen kontakt med folk, du aner ikke, du ved slet ikke, hvordan folks følelser er, så du kører lignende ud på en måde, hvor det ikke er sjovt mere. Og det andet er, nej, du kan heller ikke det der overseriøse der, fordi at det er næsten blevet, det er jo gået hen og blevet næsten, altså, så er du jo næsten frastødende. Og det er jo heller ikke, så er du heller ikke neutral. Så du er jo ikke kønsneutral, hvis du er, så kan jeg sige, det er smag og behag. Jeg kan godt lide, at hun har lidt til gården af gaden, men det er fint nok. Men det skal jo stadigvæk, når du bliver tiltrukket af, fordi kønsneutral er ikke, altså, hvis du, du kan heller ikke være indtilsigende, nej, smag og behag er noget, det er noget, der fandtes engang, ikke? Fordi at der er nogle idealer, der er så, de eksisterer ikke i virkeligheden, fordi det er så photoshoppet, så du tror, at der findes sådan nogle mennesker i virkeligheden, men venter de render rundt i et eller andet rimelighedsområde, hvor de har fået så meget, hvor de har været så meget under kniven, så de er ukendte, ikke? Men der var bare nødt til at sige, hvis du, altså, grim og meget dårlig kost og meget dårlig hud, det er jo ikke, jamen vedkommende er sød, fordi vedkommende er ikke smuk, nej, men vedkommende er jo blevet grim. Og hvem tager at sige det her, fordi du kører linen ud, og så siger du, okay, du er højt hævet over det erotiske, du er højt hævet over det kropslige, du er højt hævet over det seksuelle. Men så vil jeg godt nok også, hvis jeg skal være spirituel og højt hævet over det, så vil jeg også have den, jeg behøver ikke at gå og spise og drikke hele tiden og have det luksus, nej, men så skal jeg have det safety, jeg skal have det comfort. Altså hvis du er et kloster, så har du heller ikke, altså du har heller ikke sexet tøj på, der på nogen måde, hverken er pigerne den ene eller den anden vej, så skal jeg have safety. Altså det skal, du kan sidde og tale, så det kan man helt, tænke helt ud, hvis du siger, jeg har hørt engang et foredrag om, hvordan nonnerne havde det i meget, meget, for mange, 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 100 år siden, eller hvad det var for noget, ikke? Nej, det var ikke bare nogle mennesker, som var højt hævet over det fysiske. Hvis det begynder at ligne et tugthus, fordi du skal være spirituel, men du skal jo ikke tugtes, og det vil sige, hvis du er inden for kloster eller munke eller en tempel, så det skal jo være, du skal være neutral med hensyn til det seksuelle, men det skal ikke være ubehageligt. Du skal ikke fryse og spise vandgrød, men du skal jo stadigvæk være neutral, men neutrale betyder ikke, at det skal være grimt og ubehageligt. Og der tror jeg bare, hele den her ekstremisering, som har været, hvis du går ud og laver en lidt spektakulært provokerende statement omkring det seksuelle, som Lisbeth Salander eller noget andet sådan noget, hvor det er lidt sortklædt og sådan nogle ting, jamen det er jo en ironisering over det, du ikke vil have. Så siger, wow, hun ser godt nok beskidt og kinky ud hende der. Jamen hun gør netop opmærksom på, at det er sådan, hun ikke vil behandles. Fordi hvis du, okay, for at du siger det helt rigtigt, hvis du er til SM, det hørte jeg engang en sige, det kræver, at det forhold, hvis det forefindes sadomasochisme i et forhold, for eksempel, det kræver, imellem de mennesker, der udfører det over for hinanden, det kræver ekstrem kærlighed. Altså det kræver virkelig, at du elsker hinanden, også på alle andre planer, hvor du virkelig mere, næsten mere end andre mennesker, simpelthen mere end andre mennesker har tillid og tryghed og kærlighed, fordi hvis du skal udsætte hinanden for det her,
så skal du vide, hvor du har hinanden. Og det gør du ikke, hvis du ikke er tryg, hvis du ikke kender hinanden. Så derfor er du nødt til at være ekstremt sød og forstående. Så det er lidt en illusion, at du skal være bange for folk med det her. Fordi de signalerer jo en minoritet eller en erotisering over, hvad de ikke vil have. Som netop er det modsatte af det, det ligner. Så det vil sige, at hele det her fænomen, at det bliver sådan et, hele det her fænomen, at folk siger, at det ekstreme kræver netop, at du ikke er sådan. Og der tror jeg bare, at vi har forvirret hinanden. Jeg tror, at isolation og alt det hele der internet, alt det her film og sådan noget, det har simpelthen gjort, at nej, du har faktisk mistet kærligheden, men du har måske også i visse tilfælde mistet lysten, fordi at du har kørt den så langt ud, så det er blevet ulækkert, og kærlighed er blevet noget, hvor sex er fuldstændig, det er forsvundet. Men det kan kun være forsvundet, hvis du ikke behøver det, forholder det for det fysiske. Fordi hvis det fysiske er i øjnefaldene, hvis det trigger noget, så kan du ikke være neutral. Du kan kigge på mad, hvor du er ved at kaste op på mennesker, som har gjort sig overdrevet frastødende, så er du ikke neutral. Og på den måde, så har det helt udlignet sig selv. Det er bare vildt, og du skal du være sjov, men du vil ikke miste. Du skal ikke være så sjov, så altså, der er grænserne. Hvis jeg siger det meget kort, grænserne er simpelthen blevet kørt ud. Om det så har været, fordi folk har været for meget alene og blevet syge eller andet, det ved jeg ikke, altså mentalt. Men grænserne har kørt ud, gør, at vi har fuldstændig udlignet det hele. Og i værste fald, så vil der være en masse ensomme mennesker, som ikke engang går rundt og tænder på noget som helst.